var det meget, at man... Vælter? Altså, det var helt væk, ikke? Så havde jeg sådan lidt en craving, når jeg kom hjem. Jeg ikke havde et arbejde, hvor jeg sådan kunne tage den frem. Så var det meget fedt lige at tjekke, når man kom hjem, ikke? Og det var lige måske ret dårligt tegnet. Men hvornår fanden skulle så? Ja, det er jo nogle år siden nu. Altså, Ja, ja. nu er det jo det samme. Hvad er sådan? Hvad? Du skal ikke pille for meget med den der kaj. Nej. Han er lige bollet. Altså, det har jeg gjort. Så han hjælper ham bare lige på vej med at lægge den på. Det var fint. Det er dyreven som 2. Moderne dyreven. Nu det vælter, så kan ikke holde det langt. Det er Så er det skråt på siden. Det er euforisk. Ja, eller noget, ikke? Altså, du ved, man skal frem for at holde gang i bevægelserne. Ja, ja. Ja, ellers skal det være, at jeg ikke gider med. Ja, der kommer en anden hund, der er endnu større. Der hælder vi. Er det to drenge på det? Far, hvor langt tror du?